alle sammen. Team Breezy her. Yes. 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 Like a diamond, beautiful, like diamonds in the sky. Vi har et logo contest, som det kan I deltage i. I skriver bare ned i comments, jeg deltager eller sådan noget, og så skal vi skal nok have, hvad hedder det nu? Vi skal nok have jeres logo sådan cirka på lørdag og søndag. Men altså, I kan bare skrive det til vores... I kan bare sende det til vores fanskype, og den vil så være i beskrivelsen. Ja. Og så I skal nok også lige skrive lidt informationer om den, hvor lang tid I brugt på at lave den og sådan. Ja, og hvad I har brugt til at lave den i og sådan noget. Ja, nemlig sådan Det er noget bare- Photoshop og Cinema 4D. Ja. Hvis ikke After Effects, det er der nogen, der gør. Men Ja. Og konkurrencen den slutter den 1. april, og det er ikke en april snart. Den 1. april. Det er sgu da den 2. april. Tirsdag den 2. april. er det? Ja. Er du sikker? Det kan... Vi har sgu da også fri mandag. Den 1. april, det er en mandag. Ja, det er mandag i næste uge. Det er den 2. april, ja. Ja. Den 2. april, der er... Så fail, kom igen. Ja. Hold lige kæft. Men 2. april, der skal jeres intro... Der skal vi have, i hvert fald. Der afgør vi det. Der, Og så siger vi en vinder, og vinderen vinder så en intro. yes. Simpelthen. Ja, og så skal vi lige sige også huske, eller vi skal huske at sige det, at det der projekt, eller det I laver det skal være 900 x 900. Ja. Fordi at... Selve inde i, hvis du går ind i Cinema 4D, så op i render settings, så plejer man altid at sætte den på 12.427. Ja, Men det skal den ikke være, den skal være 900 x 900. Så det er bare en lille info. Så det... Ja, men... Der skal vel stå noget i logoet. Ja, der skal bare stå, enten skal der stå TBZ eller bare BZ. Så det. Det Det er hvor er op det til jer. Men Team Breeze takker af. Yes. Gør vi?